Hej og velkommen til. Jeg skulle have været sammen med nogle andre her i dag og bede sammen. Men det kunne ikke rigtig blive til noget på grund af, at jeg kunne ikke logge ind. Jeg skulle have været online. Og så tænkte jeg, hvad gør jeg så? Jeg er det, man kalder intercessor. Jeg beder meget. Altid beden indvendig. Ikke sukkende og klagende, men også takkende. Så tænkte jeg, jeg vil prøve at lave en video, hvordan man beder privat, hvordan jeg gør. Inden du går videre og hører på mig og ser på mig, så skal du vide, at jeg er en af dem, som har den hellige ånd. Skæve. Jeg taler lidt i tunger. Jeg taler også lidt profetisk indimellem, som man siger. Alt efter, hvor hellige ånden vil. Kosiani er der bræst i køn, der måske andre, der bræk kone. Kjerkoli, der måske jeg bare, der kødt jambo. Jesus Kristus, du lever, og vi lever i kraft af dig. Halleluja, Jesus. Anamastia bakonta rababani asikidiaiki. Kanamastianda rabakotianda rabakotia bakoda rabastianda rabababa. Uliastia kanda rabastianda rabakuni nikitiondo. Sianda rabakotia bani asiki baikina namada rabastia babakotion. Alda rabastia kanda rabakotia rabakotia rabastia baraste kinta rabakuni. Tak, far i himlen, du bærer vores byrder. Tak, far i himlen, der hvor byrden er blevet for tung, der tager du den af skuldrene og putter den over på dig selv. Kosiamana rabastia kunta rababakuni. Tjabaraste kintidigihi diababababakuni. Dit liv skal ikke være som et stykke elastik, hvor du kaster dine byrder, dine problemer over til Gud Herren. Og så vender de tilbage igen i hovedet på dig. Det der frem og tilbage, det stopper Gud nu. Tak for din nåde, din fred, Gud. Tak fordi vi har en regering, far i himlen, som har styr på tingene, fordi du sidder som en overmand og styrer dem. Tak for, at du har hørt alle de kristne bønner i Danmark og hele verden over. Tak, far i himlen, at du har sejret suverænt i kraft af Jesus. Tak, far i himlen, der var det ufred. Der hvor det er forstyrrelse i tanker og i liv, der skaber du fred. Du er nøjagtig, som det står i Esajas bog, kapitel 53. Os til fred kom straf over dig, Jesus. Vi har fået helbredelse ved dine sår. Amen, Jesus. Jeg priser dig. Amen, Jesus. Amen, Jesus. Kida da namastia kana namastia bakota namastia bakoni. Ikke med noget menneskes magt eller styrke, siger Gud Herren, men med min hellige ånd. Den hellige ånd, som jeg vil udgyde, sprede ud over hele jorden, lige inden min søn kommer tilbage. Ved du det? Mange af dem, du regner for intet, de vil blive regnet for stor i Guds øjne, fordi den hellige ånd er allerede over dem. Ja, den er også i dem. Regn med de små mennesker. Det er dem, du kommer til at se Guds rige i. Kurabastia kada namastia babakuni. Lembedasti nini kityam baranini kurabara babakutiandu. Alle er til dig, Gud. Sikoni namarasta kuri namakuni namapapai. Jeg tilbeder dig, Gud. Jeg priser dit hellige navn, far. Far, du er mere end et navn. Du er alfa, du er omega, du er begyndelsen på vores liv. Du er afslutningen på vores liv på jorden. Og vores liv fortsætter fra herlighed til herlighed. Sammen med dig, Gud, far. Sammen med dig, Jesus, sitter der mig der, hvor var kutjando. Jeg var der kora mig kutjando, der mig ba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 b
i 10.000 stykker i kraft af dig, Jesus. Fordi, far, du har rejst dig fra din trone, far. Du har rejst dig, du har rejst dig, og du har rejst dig et folk. Unge, børn, gamle, ældre, alle mulige nationer har du rejst op for ingenting. De kirker, som var gået i stå før, de kirker, som ikke var synlige, er blevet synlige. Ja, far, jeg priser dit hellige navn. Kisjom, man er der også der kun, ja, de har skudt, de har skudt, de har skudt. Og hvor var ni, der var der stik kendt, så der var der stik kun, så der var bare kun til andre, der på de kjue. Ila, ba, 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 der var bare stik kan, der var bare kvitt, ja, ni. Reni, kini, reni, kuni, rani, kani, rani, kani.
Rani Kani Rani Kitiabani Dipofundora Bababarakondo. Løb ikke længere efter den ene og den anden. Bliv der, hvor du er, hos Gud Herren, i Jesus Kristus, i hans søn, siger Gud Herren. Det er nu, det er tid for dig at rense ud i dit hus. Det har været nogle ting, der har irriteret dig i lang tid. Det har været nogle mennesker inde i dit liv, som har påvirket dig meget, meget negativt. De har simpelthen fået så en hel masse ting i dit sind, i dine tanker, som har gjort, at du er blevet helt forvirret indvendig. Du har det ikke godt med de mennesker. Du tænker, jeg skal jo elske dem, jeg skal jo elske dem, jeg skal jo tilgive dem, jeg skal jo. Det skal du også, og det har du også gjort. Men de skal ud af dit liv. Her er det dig, der siger stop. Det er dig, der bliver stillet for et valg. Enten vil du lade de mennesker styre dig, manipulere rundt med dig resten af dit liv, eller så stopper du med dem, og så lader du Gud Herren regere og styre dit liv. Gud vil dig det bedste, og han sætter dig på valg indimellem, for at hans vilje kan ske. Papani, tjener mig der kun, tørre bare der kun. Og far i himlen, shikoli na makoni. Tjekonda na mati kika iki. Tjomare da vas tjekonda na mati kunda da papa. Tak far i himlen for menighederne, for kirkerne, for fællesskaberne rundt omkring. Fællesskaberne i hjemmene, som også er dine menigheder. Tak fordi du altid får det hele til at fungere. Der hvor det er oprør, der kaster du denne oprør sådan ud. Der hvor det er manipulation, der kommer den manipulationsånd ud, for du er. Tak far i himlen, fordi du stadigvæk har den samme autoritet over i mennesker. Tak at du har givet os autoriteten over magterne, over myndighederne, over dæmonerne. Kibanda da bas jankura ma diakoni, di di nyen ba da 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 ba kun da da ba ba kotian da da ba rasta kura rasta kigi. Ma rasta kanda da mas da kuni da ba kuni. Din vej, dit liv, har været meget kort, meget op og ned, en stor forvirring. Nu sidder du faktisk i forhold til et garnnøgle. Det går totalt i kluder. Hele dit liv går det i kluder. Hele dit liv er indviklet i løgne, bedrag, kriminalitet. Både skjult og set kriminalitet. Du prøver på at rejse dig. Du prøver på det i egen kraft. Du prøver på at gøre dig gode venner med nogen, som du kendte, som følger Jesus. Men du kunne ikke rigtig komme ind, fordi du stod udenfor. Gud kalder dig i dag. Er hans nådes tid kommet til dig. I dag, der tager han fat i den tråd i dit liv, som holder alle de andre ting sammen i dit forvirret liv og løser dig. Det er Guds løfte til dig i dag. Du skal slet ikke gøre noget. Når Helligånden, Gud selv, kommer over dig, så skal du bortforklare. Bekend det, der kommer op i dine tanker. Jamen det er rigtigt, jeg er sådan, og jeg har gjort sådan, og jeg gør sådan. Gør du det her ærligt? Det man kalder angre, fortryder. Så vil du se et kæmpe mirakel i dit liv, og det er faktisk ved at være den tid, det skal være nu. Gud siger ikke det her to gange til dig. Om at var kutian, der var kutian, der var diakoni. Eller bare stik hen, der var diakoni, der var konti, hidi, der var papapapapakoni. Eller bare stik hen, der var diakoni, der var diakoni, der var diakoni.
til at korte op os til koni. Tak far i himlen, at du også har ført os igennem den her coronatid, og vi får en pause for corona nu, far. Tak far i himlen, vi vil få lov til at samles i vores fællesskaber, i vores kirke, i vores menigheder som din familie igen. Tak far i himlen, at du har lagt alting til rette og givet visdom til de forskellige lederskab, ældste og hyrder og evangelister, hvor vi ellers har funktioner i menighederne. Tak far i himlen, at det har fungeret så godt i den tid, det er gået, i de måneder, vi hver for sig var isoleret, og der var ikke isoleret, for vi var sammen med dig, og du var sammen med os. Jeg priser dig, far. Jeg takker dig, far, at det skal komme til at fungere vel. Tak, far i himlen, at de nådegaver, de gaver til talenter, som ligger i folk, som måske har lagt stille i mange år, dem tager du frem igen, for nu bliver det brug for det. Tak, far i himlen, at du har vagt folk til live. Du har rejst dem op for døden. Du har rejst dem op for graven. Du har rejst dem op og sat dem med dig i det himmelske, sammen med alle os andre. Og tak, far, at vi ikke skal anstrenge os for at være et, for at være ens, for vi er et i din ånd. Konamastya bada kinde ne vakuna namakune namastya koni. Dabasta kanda namastya kura babakoni. Tjabani ni vikidya barasta koni namakune. Tak far i himlen, at alle hjemmefællesskaber, alle hjemmegrupper, alle cellegrupper, de skal få en stor opblomstringstid nu. Tak far i himlen, at der hvor hjemmene før har været lukket, der bliver dørene åbent nu i kærlighed til mennesker. Opani asti kia bakoni. Tak far i himlen, at du altid giver os, hvad vi trænger til, så vi har rigeligt til alle gode gerning. Vi får rigeligt til alle gode gerning. Kære venner. Der er sådan en lytter og tænker, men hvad kan jeg? Jeg er ikke Gud, og jeg har ikke ressourcerne, jeg har ikke overskud til det. Og nej, jeg har mere end nok med mig selv, jeg har så mange problemer. Prøv at høre her. Giv, så skal det gives dig. Hvis du lukker din dør helt op, uden fordømmelse, uden anklager, mod din næste, selvfølgelig, verden skal have at vide, hvad de er synder i mad. Og de skal have at vide, at de er synder, og de er fortabt uden troen på Jesus Kristus. Og det er kun Helligåndens tro, de kan leve af. Det er ikke det, vi snakker om. Men du skal holde op med at undskylde dig selv. Hold op med at sige, jamen, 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 jamen. Ja, det skal være i kirken. I en bygning. Den er god at have som en fælles bygning. Hvor vi mødes 1, 2, 3, 4 gange om ugen. Er og tilbyder Gud sammen. Men jeg vil gerne sige til dig, din daglige tjeneste, den er der, hvor du er. Jeg bor her, hvor jeg bor. Og det har også været stillestand i nogle år for mig. De sidste halvanden år, har det været meget stille her i huset for mig. Det er ligesom, der ikke er sket noget. Det var nogle få stykker, som kom, men de holdt ret hurtigt op med at komme, og jamen, jeg havde ikke vidst, hvordan jeg skulle gøre. Inden den her corona kom, der kom det til mig meget kraftigt. Du vil få en meget lang tid, hvor det bliver meget stille. Du skal have en tid med stillhed. Og ja, det fik vi jo alle sammen på grund af den corona. Men for min del, der kom det til at passe. Nu er tidspunktet også kommet for mig, hvor jeg skal til at trække i arbejdstøjet igen. Det er ikke noget, der er anstrengende, det er ikke noget, der er besværligt for mig på den måde. Men for min del, også for din del, så drejer det sig om at have øjnene og ørerne åbne. Invitere den nabo ind til en kop kaffe. Dem, du kan have lyst til at snakke med. Dem, du synes, at de er godt nok forfærdelige. Det liv, de lever, det kan du ikke have med at gøre. Det skal du heller ikke have med at gøre, for du skal ikke leve det liv, de lever. Men du skal være gæstfri over for dem. Luk op. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Jeg skal også være til bøn sammen med nogle mennesker. Men nu sidder jeg her. Som så vanlig. Eller det, jeg oplever mange gange. Ingenting forberedt. Du har hørt, jeg har bedt. Du har hørt. Jeg taler lidt i tunger og sådan noget. Det er måske mærkeligt for dig, det her.
Det er lige så mærkeligt for mig. Jeg synes også, det er underligt. Bare at sidde her. Men jeg ved bare, at Gud siger noget til dig. Han minder dig om nogle ting. Han minder dig også om din egen natur. Hvis du går hen og ser dig selv i spejlet, ikke det spejl, der hænger på væggen, men et helt andet spejl, en Guds ord spejl, sammenligner dig selv med det, du læser. Sammenligner dig selv med det der. Der ser du noget andet, end det, du bilder dig selv ind. Jeg har oplevet det, også i den her coronatid, vi har haft, jeg siger har haft, den første afdeling af, hvordan hun vil komme igen. Det er jeg ret sikker på. Men der er det. I den tid, vi får nu, der skal vi samle op. Det er mange mennesker, som har vågnet op og tænkt, det er jo rigtigt, det står i Bibelen, at jamen, Jesus kommer jo snart, og hvad med mig? Hvad med mig? Vi har mange ting, vi skal samle op på. Også hjælpe andre med. Den tid, der er gået, der har jeg fået lov til at, hvad skal man sige, forberede nogle ting. Ikke hvis det kommer nogen, hvis det sker noget, i tilfælde af, du ved godt, i tilfælde af nød, er det godt at have en konservesdåse med noget mad, hvis man ikke har andet, så kan man altid tage den. Sådan er det faktisk også for mange kristne i den her tid. Vi har forberedt os til mange ting. Jeg måtte forberede mig på den måde, at jeg måtte tage noget. Jeg har haft en lassevis af kristen materiale liggende og evangeliske budskaber, både på CD og på skrift. Dem har jeg fået lidt sat i system i den her tid. Og så selv hørt dem. Jeg gik det op for mig. Ups. Det var nogle ting, jeg godt nok må komme væk fra. Fordi jeg havde jo hørt, jamen, vi er frie mennesker, vi skal bare leve så godt, som vi kan, og jamen, du skal have det godt. Det har jeg også. Jamen, jeg har det kun godt på en måde. Ved du, hvad det er? Det er ved at gøre, hvad det står i Bibelen. Simpelthen. Tag det her ord, helt bogstaveligt talt. Det er også nogle af de ting, jeg har fået lidt mere øjnene op for. Bare det der med at tage sin stille time. Jeg har hørt i hundredvis af gange, man skulle. I tusindvis af gange har jeg hørt det. Og der er andre folk, de gjorde. Nogle har en time, nogle har to timer. Jeg tænkte, det kan jeg ikke finde ud af det der. Hvor i verden skal jeg læse? Hvad skal jeg høre? Hvad skal jeg gøre? Jeg kan jo slå op, men er det det? Er det det? Jeg kan fortælle dig, hvad jeg gjorde. Jeg begyndte at lytte ind på YouTube. Og jeg fandt mange af mine gamle CD'er. Og lige pludselig, så fangede ordet altså bare. Det var ligesom det hele, det åbnede sig op. Det er ikke fordi, jeg forstår alt med min forstand, for det er sandelig meget, jeg ikke forstår. Især alt det i åbenbaringsbogen. Men alligevel, der kan jeg se, hvad det menes med det. Meningen, essensen, den er inde i mit hjerte. Når Gud siger til mig i sit ord, du må ikke gøre sådan og sådan, du skal elske din næste som dig selv. For eksempel, du skal. Der tænker man jo bare, jamen, hvis jeg ikke gør det, så kommer jeg slet ikke i himlen, så væsker han mit navn ud af livets bog. Nej, det gør han ikke. Når der står, du skal, så er det en opfordring til os om at gøre det. For du kan ikke elske alle mennesker, som du møder, hvis du ikke elsker Gud først, og hvis du ikke lever sammen med Jesus. Du kan ikke tilgive den næste. Du kan ikke tilgive den medmenneske. Det er altid ikke et eller andet sted at rydde rundt inden dit hoved. Du kan ikke smide ud af systemet, hvis du ikke har Jesus i dig. Derfor er det vigtigt, at du skal elske. På den måde, der bliver du nemlig i kærlighed. Du bliver nødt til at bøje dig hele tiden. Så begynder du at sige, jeg vidste det godt. Når den går sådan. Nå,
Det var, hvad jeg kunne regne med. Det gør du slet ikke. Fordi det tanker jeg slet ikke ind i dig. Det står i Bibelen, vi skal slå vores kaldelse fast. Kaldelse. Hvad er det? Det er en udvælgelse. Det er noget, vi er blevet stemplet til at være. Jeg kender godt min stilling i Kristus. Jeg har faktisk vidst den i mange år, hvordan den var. Jeg har bare ikke rigtig vidst, hvordan det var ledes, jeg skulle gøre det. Og hvornår den fuldstændig kom i udbrud. Kender du din stilling? Kender du din kaldelse? Eller hvad skal man sige? Din funktion på legemet. Er du en arm, en skulder, et øre? Måske er du som blodet, det flyder i årene. Det kan du ikke se. Eller du er bare noget luft. Det kan du heller ikke se, men du kan se virkningen af det. Hvis du trækker vejret ned i dine lunger, så dør du. Hvis kroppen ikke får ilt. Åndeligt set, der ser jeg bøn. Og det er, at der er nogen, der trækker vejret for andre. Vi kender godt for respirator, for der er hverdagen ikke også. Der er en maskine, der trækker vejret for andre. Nogle gange, der må en intercessor, bogstaveligt talt, trække vejret for andre. Det er ingen, der kan se det, hvad der sker, når en intercessor, en forbeder, sidder hjemme. Og selv har det rigtig, rigtig dårligt, og føler sig ensom, føler sig forkastet, og kan ikke se noget håb og noget mening med det, der sker. Selv står jeg problemer til langt op over halsen. Og så alligevel må gå i forbind for nogle bestemte personer eller en bestemt ting. Og så bliver man bare så glad, når man ser, wow, Gud han kom og gjorde det i personen. Ja, nu har du hørt det. Jeg er intercessor. Tak, Herre Jesus, for alle de tjenere, alle de tjenester, du har sat på dit læme, på det universale menighedslæme. Tak, far i himlen, at du også har bygget et lokalt læme op i hver eneste kirke, hver eneste menighed, hver eneste fællesskab med alle funktioner på. Far i himlen, tak fordi du også nu her fortæller os, hvordan det hænger sammen det hele, hvad vi skal og ikke skal. Tak, at vi ikke skal gå og rave rundt og søge det ene sted og søge det andet sted. Far i himlen, tak for den her tid, jeg fik lov til at få her. Far, du overraskede mig bare. Jeg troede, jeg skulle have været sammen med mine venner. Men det blev forhindret. Og nu er jeg her. For velsign dem, der ser det. Jeg beder dig om, at du må gøre det sådan, at de ikke må høre på mig, men høre, hvad du siger. Hvad din ånd siger til menighederne. Til den enkelte, som lytter. For jeg er ikke noget, hvem det er. Jeg ved ikke, hvem du er. Men du ser mig nu. Men jeg vil anbefale dig, lad være med at se så meget på mig. Lad være med det. Se på Jesus. Lyt, hvad han siger til dig. Alle, som forkynder Guds ord, som taler Guds ord. Alle. Uanset hvorfor en kirke samfund det kommer i, hvad deres kirke hedder, hvad den enkelte persons baggrund så end er, hvordan den opfører sig, er for dit mening. De har et budskab, de går ud med. De går ikke ud for at promenere. De går ikke ud for at hæve sig selv. Jeg er et menneske ligesom alle andre. Det er de andre også. Det er pastoren også. Dronningen hun er ligesom alle vi andre. Hun har bare en anden position.
Vores statsminister, hun er også ligesom os andre, men hun har også en anden position. Sådan er det også med læmet, med folk i kirken, rundt omkring i hele verden. Det er ingen, der er mere end andre, men vi har forskellige positioner, og det er vi sat på ind af Gud. Vi kan ikke gøre ved det. Jeg har ikke bedt om at blive intercessor. Absolut ikke. Jeg har set, hvordan de ældre, som nu er hjemme ved Jesus. Jeg har rundt de 50 for nogle år siden. Jeg så har tænkt den ene dag, hvor mange kendte jeg i grunden. Jeg er lige den generation, der har været kendt ældre. Jeg kom op på over 360 personer. Jeg personligt ved, hvem jeg er. Har set, mødt. Det er mange. Og jeg kan sige med en ting. Jeg tror, de 300 af dem, de er hjemme ved Herren. Jeg har set, hvordan bønnekæmper har kæmpet. Jeg har set, hvordan Guds tjener har tjent i Guds hus. Med de forskellige funktioner, de havde. Jeg har også set stridigheder. Problemer. Men jeg har også set problemer sådan blive løst. Jeg har set helbredelser. Alt har jeg oplevet personligt. Jeg sidder ikke bare her og praler med, hvad jeg har oplevet. Jeg siger det, fordi du skal vide, og du skal tro på Jesus, at det, du har en funktion. Ikke noget, du skal. Men det sker helt automatisk for dig, fordi du er det. Det er lagt ned i dig, det er vævet ind i dig. Gud han har puttet det ned i dit hjerte. Og når tidspunktet kommer, så er det helt naturligt for dig at gøre det. Jeg havde i mange år en tjeneste, en opgave med omsorg. Enormt meget barmhjertighed over for andre mennesker. Jeg skulle tage mig af nogle mennesker. Det gjorde jeg i mange, mange, mange år. Og det gør jeg stadigvæk. Men så faldt de væk. Og så var det ligesom, det der var sort ind i mig. Det kom videre, det kom ud på vintræet som en knop, som et skud. Bag ved den gren, der var faldet af. Den var død, den var væk. Den er ikke mere. Så er det et nyt skud. Et frisk skud. Kom frem. Det oplevede jeg med min bønnetjeneste. Jeg er et af de friske skud, der kom frem. Jeg havde på fornemmelsen for 2 år siden, at min tjeneste, mit liv, det blev nok lidt noget andet, når den ældre generation var borte. Jeg tænkte, nej, så skal jeg da på gaden og vinde mennesker. Ja, så skal jeg da i hvert fald, jamen jeg skal der, og jeg skal dit. Det var altid godt nok, det var ikke noget forkert i det, jeg tænkte. Der var også nogle ting, der var nødvendige at gøre. Altså var det ikke nogen gjort. Og jeg gjorde det. Og jeg blev færdig med mine opgaver. Det er jeg glad for i dag. Men en specifik opgave, kald, der overraskede mig. Så kan Gud også overraske dig. I dag, jeg for 3 år siden, der fik jeg en opgave, som jeg ikke har regnet med. Nogen ved, hvad det er. Andre ved det ikke. Jeg gider ikke at prale med det. Det er lige meget. Jeg fik også gaver, som jeg heller ikke har regnet med. Jeg fik søn. Min første søn. Og jeg fik en anden søn. Jeg har sønner. Og jeg er single. Og jeg har ingen kone. Og jeg har opgivet alt håb om at få børn. Jeg er over 50 år. Jeg har fået dem. Af Guds nåde. Det vil Gud også gøre for dig. Og det har været en hård kamp, ja. For jeg kunne ikke forstå med den fortid, den baggrund, jeg havde. At jeg skulle have nogle unge mennesker, som jeg skulle være far for.
Og det koster. Alt det koster. Det er hammerdyrt. Det koster af dig selv. Det. Du kommer til at ofre og ofre. Nogle gange så siger jeg bare, at jeg kan ikke mere. Jeg dør simpelthen. Jeg får pip i hovedet af det. Jeg mister alt. Og alligevel, der har jeg det godt. Hvis du vil følge Jesus, hvis du virkelig offrer dig selv, også for andre, rækker hånden ud nu, også specielt efter corona, der kommer du til at ofre alt. Og du vil blive uretfærdigt behandlet. Det kan jeg skrive under på, også andre med mig. Det var nogle mennesker, jeg troede på en gang, som lovede mig al verdens ting. Men jeg blev snydt. Jeg blev bedraget. De var ikke det, de sagde. De løj over for mig. I dag, det er hvem der betaler prisen. Det er mig. Ej, det gør jeg ikke, fordi Jesus han er med mig. Han har betalt. Det gjorde ondt. Det var kort til efter min forældres hjemgang. Jeg oplevede en masse ting, masse uhyggelige ting omkring deres hus, og hvor jeg mistede alt. Noget jeg ikke har tænkt på, at nogen ting skulle stå i. Men Gud er trofast, kære ven. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fortæller dig det. Måske har du mistet noget, som har gjort ufattelig ondt, som har gjort, at du simpelthen har opgivet det hele. Så siger bare, jamen hvem mig? Jeg har jo ikke noget at give. Jeg har ingenting. Jo, du kan stadigvæk en ting. Du kan lytte, du kan se, du kan snakke. Og så kan du gøre en anden ting. Du kan folde dine hænder og bede. Og så tage Guds ord. Fyld dig med det. Jeg garanterer for, du er også en af dem, som har et godt smil. Stik verden et smil, når du går på gaden. Vis, Jesus elsker dem. Du vil ikke præge hovedet fuldt på dem. Måske skal du bare bære en bærpose for nogen. Prøv at have øjnene lidt åbne, når du går. Inviter dem hjem til en kop kaffe. Eller måske har du lige nogle ekstra 100 kroner i tegnebogen. Og du kan godt se den person. Ja, den her, den betaler sin vare, men det er ikke ret meget i. Måske tilskynder Gud dig. Ja, giv lige den 500 kroner, du har i lommen. Jamen, den skulle jeg da selv have levet for resten af måneden. Jeg har da ingen penge til resten af måneden. Gør det alligevel, det er mere vigtigt, den får mad. Gå bare hen og siger, værsgo, rigtig god dag. Og så videre. Det er mange ting, du kan gøre. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Jeg skulle have været et andet sted i aften. Jeg skulle have været online i en gruppe og bede, men jeg kunne ikke logge ind. Men nu blev det her. Tak far i himlen. Tak far i himlen, du er altid med os. Tak, at du omslutter os forfra og bagfra. Tak Gud, at du er den, du siger, du er. Tak Gud, at selvom vi ikke altid husker dit ord, vi ikke kan finde ud af, hvad du mener og hvor du vil hen, så er du altid den, der hver eneste dag hele tiden giver os glæde og velsignelser, som dem ude i verden slet ikke kender til. Gud siger, jeg er. Du er. Kura madaka rapa stianda rapa kocianda rapa sikitianda rapa diandu. Anama sikiri namara sikanda ramati kundu ramati kiki kikeni. Far i himlen, i Jesu navn, jeg priser dig. Sianta rapa kocianda rapa kutio rapa rastikanda ramati anku. Arabaste kunda namadya kunda namada papapa kunda rabaste kudi daiki. Mamani stjamare raste kunda namaste kundo. Så langt som østen er fra vesten, har Gud Herren kastet dine sønner bag i din ryg. Hvorfor går du så og husker på dem hele tiden? Det gælder også for de andre dage. Dem du går og fordømmer og anklager.
deres synder er kastet bag Guds ryg. Du sætter dig op mod Gud ved at være andre menneskers dommer. Husk det, siger Barani efter Karabastian Darabakutiai. Og Barani efter Kondarabastikun Darabastikuni. Halleluja, Jesus. Halleluja, siger Kajdi, når mig dit er vores døren i. Tak, far i himlen, for fuldstændig helbredelse. Far, tak, at du tog den kvindes smerte, som lytter lige nu. Den kvinde, som ser det her, som har meget stærke smerter i ryggen. Og hele kroppen. De smerter, de forsvinder nu i Jesu Kristi navn. Det er, hvad Gud siger til dig, kære kvinde. Jeg aner ikke, hvem du er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sige det. Men Gud fjerner det. Men du skal give slip på én ting. Det er det gode råd, du har fået ude for verden, du skal gøre for at holde smerten lidt på afstand. Din meditation. Dit yoga. Det er en årsag til, at smerten bliver ved. Den forsvinder kun for et øjeblik. Du oplever en psykisk bedring, men den kommer tilbage 10 gange stærkere hver gang. Din medicin kan ikke helbrede dig. Den kan dulme smerten. Men Gud ønsker, i det øjeblik, du smider din yoga, der er du fri. Kabanæste barastikana masyamari rabastakundo. Babandara bastakundo namasti bibba babaiki. Du mand, som lever i konstant oprør mod Gud og mod Guds tjener, du skal vide, dit liv er meget, meget kort. Det hænger en tynd tråd. Gud lukker for dit hjerte meget snart. Det stopper med at slå, hvis du ikke vender om. Du kan nå at få dit liv tilbage, hvis du vender om. Jeg ved ikke tit om din baggrund, intet om, hvem du er. Men du gør oprør mod dem, Gud har sat over dig. Måske er det din arbejdsplads. Måske er det din kirke. Måske er det din pastor. Måske er det din kone, måske er det, fordi du ikke vil høre, fordi dine børn siger til dig, fordi du er blevet lidt ældre. Underordn dig i kærlighed og tag i sagtmodighed imod den formaning, du har fået mange gange. Igen siger jeg dig, mand, din tid er kort. Du splittede, hvor Gud ville samle. Det var dig, der gjorde det i din oprør. Du ville være noget, du ikke var. Du ville ikke nøjes med din plads. Du var på i kirken, heller ikke i dit familieliv. Du ville være mere. Dit havmod står for dit fald. Vend om. Gud elsker dig. Men du skal skynde dig lidt. Dit liv hænger i en tynd tråd. Og så må kun der bare stik her, når jeg ikke der bare bare. Papan tager mig lige og kunder mig ofte kun der bare stik på hvor god. I kan da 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 ikke da bastian kone nakoni. Du skal ikke tro på, når de siger, nu er faren overstået, nu har vi ikke mere coronasmert, nu er vi også sejret over det. Jesus siger, lige inden han vil komme tilbage til jorden, der skal det være store, store trængsler over jorden. Folk, de skal jamre sig. Trængsler, det er problemet. De skal ikke vide, hvad de kan stille op med havet. Ved vi det i dag? De ved ikke, hvad de skal stille op med virus. Med epidemier. Epidemier. Sult. Naturen. Og så videre. Folk, de råber og skriger. Åh, bjerg falder over os. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Hvad efter coronatiden? Der regner de også forvirret rundt, for hele det hele er smadret. Især i Afrika. Og så er der nogen, der siger, at de falske profeter, nej, der er ingen far, vi skal bare, den her Gud holder sin hånd over os, det gør han også. Men vi skal være opmærksom, og det skal du også. Tro ikke på dem, der siger, at ingen far er.
Der er du i fare for at falde i søvn. Vær opmærksom. Du skal ikke leve i frygt og angst og panik, men vær opmærksom. Og så gør det, myndighederne siger. Lad være med at være hovmodig. Så længe de giver os tilladelse til at være kristne og ikke fornægter Jesus i os, kan vi stærkt få lov til at være frie kristne som sådan. Der skal vi ikke gøre oprør mod dem. De er sat ind af Gud. Ja, det er de uretfærdige også. Vær opmærksom. Prøvelsen er ikke forbi på jorden. Problemerne er ikke forbi. Far i himlen, tak fordi du snart henter os. Tak far i himlen, at der er al den ballade, der er rundt omkring. Både i naturen og med sygdomme. Problemer vælter ind over landene. Og folk, de er mere og mere selvglade, og de vil ikke hjælpe andre, som de har mulighed for det. Det der med, at kærligheden bliver kold, og lovløsheden, uretfærdigheden, tager fuldstændig overhånd, det er fuldstændig kaos. Far, jeg takker dig, fordi det er altid en god tegn for os, som tror. For der ved vi, jamen der er tiden meget, meget nær, hvor du henter din menighed. Tak far i himlen, at mange af de med nord kom med. Og jeg kommer lige til at tænke på noget. Nogen, de har uorden i deres tøj, i deres klæder, den der klædedragt, åndeligt set, de har på. Det er kompletter på. Det er tid for jer, for dig, at få renset de pletter bort. Der, hvor du har mulighed for det. Ikke der, hvor du ikke kan. Men der, hvor du har mulighed, der skal du gøre op med de mennesker, som du har trådt over tæerne, som du har såret, som du har ødelagt. Det er ikke dem, der skal komme til dig og bede om tilgivelse. Det er dig, der skal komme til dem. Du har pletter. Du har blodige pletter på dit tøj, åndeligt set. Du har dræbt noget i nogle mennesker. Og du får det ikke godt, før du selv går op og vender om for den onde vej, onde gerninger. En del af det, det er sladder og dolkeri i ryggen, bag deres ryg. Du må vende om, ellers så kommer du ikke med, når Jesus kommer. Det her, det er godt nok en mærkelig, hvad skal jeg sige, en mærkelig video. En mærkelig oplevelse for mig. Jeg skulle have været et andet sted, som jeg sagde i begyndelsen. Jeg skulle have været til bøn med nogen. Kunne ikke nok ind. Hvad skal man sige? Hvis man ser på Jesus menneske i øjnene, der var han også mærkelig på mange områder. Men for mig er det ikke overraskende i det. Gud han gør altid, hvad han vil. Det står i Bibelen, at den hellige ånd er som vinden. Det blæser, hvad han vil. En sådan kristen er det ingen, det kan, hvad skal man sige om. Nå, ham kender vi, det, hende kender vi. De gør sådan og sådan, og sådan er deres livsmønster hele tiden. Står op og så går de i seng igen, og lørdag og søndag, sådan og sådan. Ja, ja, det er sådan, de lever. Altså, jeg må sige, jeg bliver bare overrasket. Ikke chokeret, men tænker bare, nå, okay, jamen, så er det jo det, vi gør. Det er ikke, fordi jeg bliver forvirret eller confused af det. Jeg fortæller dig det, for sådan vil Gud lede dig. Du kan ikke helt plan, du kan ikke planlægge og sige, jamen, jeg gør sådan og sådan. Det er sådan set aldrig nogensinde 100%, hvordan jeg tænker, at det kunne være. Nogle gange har jeg også haft nogle idéer. Jeg tænkte, jamen, det kunne da være fint sådan og sådan. Men jeg blev ikke. For det er Gud ønskede. Der så jeg bare, wow, hvor er sådan Gud. Åh, Paul. Abba far, siger jeg. Ja. Jeg vil sige til dig, gør dig parat. Vær forberedt, og lad dig ikke overraske næste angreb på fjenden. Heller ikke noget problem vælter ind over verden. Den næste verdensøkonomi måske. Alle pengene forsvinder løbet af en nat. Det kan blive kaos med alt det, der ligger i luften. Alle de signaler, mixet sammen i en stor virvar.
Den der internet går ned totalt over hele verden. Tror du så, vi har strøm? Tror du så, vi har vand? Tror du, vi kan leve så? Ja, det kan vi som kristne, for Gud sørger for en vej. Der, hvor du ikke ser Jesus, der er han der. Husk det. Der, hvor du hører Gud, der hører han dig. Og Gud er aldrig længere væk end din bøn. Guds fred til dig. Og tak, fordi du gad at se den her lille, lidt underlige video, hilsen måske for nogen. Men alligevel, jeg takker Gud. Guds fred i Jesu Kristi navn til dig.